Se, der er nogle gange, så kan man sagtens finde ud af at gange, hvis det er, at man skal gange med nogle små tal. 2 gange 2, det er 4. Det vil vi alle sammen. Men så er der også nogle gangestykker, der er lidt svære at huske. For eksempel 7 gange 8. Hvad er det? Det kan godt være svært at huske. Så kan man tage det ene tal, hvis man kan dele det i 2. For eksempel 8. Det kan deles med 2, så det bliver 4. Og så kan jeg gange 4 med 7. Så ved jeg godt, hvad det er. Så giver det 28. Men jeg har kun gange med 4. Jeg skulle gange med 8. Så jeg skal gange med 4 en gang til. Så giver det 28. Og så kan jeg plus. 28 plus 28 giver 56.